Yes. Mig og Jonas, vi har spillet vores kort rigtigt, så selvfølgelig er det os, der skal stå her i dag. Reglerne er simple. Troskabstesten kommer til at foregå således. I starter på feltet med 50.000 kroner, og der bliver I stående i et minut. Indtil jeg bærer jer om at træde frem til feltet med 100.000 kroner. Her skal I igen stå i et minut. For hvert minut, der stiger beløbet med 50.000 kroner. Smider en af jer kuglen undervejs, så får I det beløb, som I står ud for. Og den anden får ingenting. Når I hele vejen frem til feltet med den halve million kroner, og står der i et minut, uden at smide kuglen, så deler I altså en kvart million kroner til hver. 500.000 er rigtig mange penge. Jeg håber virkelig, at jeg kan stå på Sara. Værsgo og samle kuglen op. Det er nervepirrende, at troskabstesten er i gang nu. Jeg tror ikke, at Sara kan stole på Jonas overhovedet, og jeg tror heller ikke, at Sara stoler på Jonas. Beløbet er 50.000 kroner, og tiden starter nu. Rikke, hun starter tiden på 50.000, og min krop den ryster, og jeg sveder, og det er så vildt. Sara har 100% fortjent de her penge. Hun har gjort det lige så meget som mig. Hvis Sara ikke havde været der, så kunne jeg heller ikke stå. Tiden er gået. Jonas og Sara, I må gerne træde et skridt frem. Beløbet, det er på 100.000 kroner. Og tiden starter nu. Rikke siger, at tiden starter nu, og jeg ved godt, hvad jeg skal. Jeg skal bare holde på den her kugle. Jeg ved, at Jonas og Rikke kan stå en skid på hinanden. De er begge to fuldstændig loko op i skallen, så jeg glæder mig bare til at se, hvem fanden der kaster kuglen først. 100.000 kroner, det er fucking mange penge. Jeg har aldrig nogensinde kunne have muligheden for at være så tæt på så mange penge. Tiden er gået. Jeg vil bede jer om at træde et skridt frem. Beløbet, det er på 150.000 kroner. Og tiden starter nu. Vi står på 150.000 kroner, og jeg kigger på Jonas og tænker, du skal bare stole på mig, Jonas. Den tog en kugle, Sara. 150.000 til Sara. Jeg gentager 150.000 til Sara. Jeg håber, Sara hun fyrer den kugle ned i gulvet og får Jonas til at stå med en lang næse. Er det ikke ved at være tid, Jonas? Sara, var det ikke noget med nogle nye bryster? Hun har aldrig været i nærheden af så mange penge, der står på nu. Slap vildt af. Jeg kan ikke engang mærke mit hjerte så hurtigt det går. Det er den vildeste følelse, der går igennem ens krop, når man står der. Ja, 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 ja. Kan du vide, hvor loyal Jones er? You never know. You never got that know, son. 150.000 kroner er mange penge, men ja, der er flere penge, hvis man tør at tage et skridt mere. Tiden er gået. Jonas og Sara, I må gerne gå et skridt frem. Stemningen den begynder at blive ret intens, og jeg kan godt mærke, at Jonas og Sara begynder at kigge lidt nervøs på hinanden. Beløbet, det er nu 200.000 kroner. Og tiden starter nu. Hvad fuck foregår der? Jeg smed kuglen, fordi jeg kan ikke stole på Sara. Jeg tror, Sara selv har planlagt at smide kuglen. Jeg vinder sgu ikke på det der. Jeg tager ingen chancer. Jeg er fuldstændig tom for ord, og det gør mega ondt på mig at se ham knuse Sara, som jeg var pis bange for, han ville gøre. Alvorligt. Hvor er det grineren? Booyah! Fuck et chiak! Slask, mand! Hvor er det sindssygt, Jonas, mand? Jones! Hvor er det stærkt! Nej, nej, nej.
Den mest loyale mand. Jonas er totalt utrængelig, og jeg har sagt det hele vejen igennem, og jeg fik ret. Jeg fik et mega chok lige der. Når skoen er lige her. Jeg havde slet ikke set den komme. Jeg havde eddermame ikke regnet med, at han ville smide den så tidligt. Det havde jeg virkelig ikke. Det skulle tabeagtigt. Spiller godt, bror mand. Godt spillet. GG. Det var også et sølvbeløb, siger det bare. Nej, det er sgu da masser af penge. Det er princippet, det. Sara. Ja. Jonas, han har smidt kuglen. Og det her, det betyder, at han går herfra med 200.000 kroner. Det betyder også, at du får ingenting. Jamen, du er en kæmpe idiot, ærligt. Sara, hvordan har du det? Det trættes. Jeg føler ikke, at jeg kunne stole på Sara. Jeg føler ikke, at jeg kunne stole på nogle af de mennesker, der står her, for at være helt ærlig. Ja, jeg tør ikke tage chancen. Så min udfordring var at prøve at gætte på, hvor hurtigt Sara ville smide kuglen. Og jeg føler, hun ville smide den på 250.000. Det har selvfølgelig været planen gennem hele spillet. Jeg har virkelig gjort, hvad jeg kunne for ikke at blotte mig selv. Jeg tror, at nogle af de andre gæster havde luret, at jeg ville smide kuglen, men Sara havde ikke. Too bad. Hvorfor? Hvorfor? Jeg føler ikke, jeg stoler på dig. Jamen, du er kæmpe taber. Altså, kæmpe taber. Det er så hjernedødt. Hvordan kan man få selv til at smide den på 200.000? Det er, altså, ærligt, det er fucking pinligt. Det er så pinligt for ham. Kæmpe taber, altså virkelig. Hvis du havde givet mere udtryk for det, så kunne det være, at jeg havde taget chancen. Givet udtryk for hvad? Jeg føler ikke, jeg stoler på dig. Hvis jeg ikke kan stole på dig, så er det ikke min skyld. Jeg har ikke sagt andet, end at du kunne stole på mig. Jeg vil ønske, du havde givet mere udtryk for det. Fuck, du er en taber. Altså virkelig. Så har du ikke gjort det samme eller hvad? Det havde jeg ikke. Var det 100? Ja, 100. Har du gået til 500? Det havde jeg. Kan du se selv Julien tvivler på dig? Så havde du aldrig overvejet at smide kugle? Jo, det havde jeg. Jeg var så hvis jeg var kommet på 400, så havde smidt den. Så man jo også. Det var faktisk meget fucking. Så man jo også. Jeg har virkelig, virkelig, virkelig lyst til at køle kuglen lige i hovedet på Jonas. Sådan virkelig. Ud med det, så. Mere på. Uddyb. Nej, jeg gider ikke synge ned på hans niveau. Hvor skuffet er du over Jonas lige nu? Jeg er fucking skuffet. Det er nederen. Jamen, du er en taber. Det er, hvad du er. Det tror jeg godt, kæmpe taber. Jeg er mega ærgerlig. Jeg ville ønske, at jeg havde smidt kuglen før ham.